skateboard passer rigtig godt ind i foreningslivet på den måde, at det dels tiltrækker en ny målgruppe, som typisk er drenge omkring 12 til 19 år, som foreningerne kan have svært ved at tiltrække eller fastholde. Og dels passer det rigtig godt ind på den måde, at gaming eller e-sport er konkurrence, og også er noget, som kan passe fint ind imod de andre sportsgrene, for eksempel FIFA imod fodbold. Så på den måde er der mange punkter, hvor e-sport passer fint ind i forhold til traditionelle idrætsforeninger. Træning består i en masse forskellige ting. Det handler primært sådan noget om Counter-Strike, handler om de mekaniske aspekter, altså hvordan bevæger man sig i spillet, eller hvordan skyder man, eller hvordan kaster man sine granater. Men der er også noget kommunikation i forhold til, hvordan snakker vi sammen på holdet, hvordan fortæller jeg mine holdkammerater om, hvor modstanderen er, og teamspillet og sådan nogle ting. Det er mange facetter. Hvordan e-sport passer ind i foreningen, det synes jeg, det gør utroligt godt. I forhold til, at der bliver dannet nogle gode, sunde sociale rammer, som førhen har manglet i e-sporten i høj grad, i at folk har sit siddet derhjemme og spillet, for eksempel. Og det føler jeg jo, at vi gør her og andre steder, hvor det også er foreningsbaseret, at man kan være sociale og være fælles om det. Jeg tror, forskellen er på at spille derhjemme og spille her, det er nok, man kan fornemme, hvordan de andre sidder og har det, sådan, når man sidder og spiller sammen. Og så ved man sådan, man er lidt mere tæt på hinanden, og så man har et bedre sammenhold, når man sidder tættere på hinanden, end når man sidder langt fra hinanden derhjemme. Man lærer rigtig meget, i og med, at man har en træner med god erfaring, og at man sidder og spiller med på ens eget niveau, så man lærer det sådan samlet. Så kan man altid følge sig. Der er aldrig nogen, der er langt bagud. Ja, men gå i gang med at score op, hvis ikke jeg er på stand med. Så skal se, hvor mange af jer har været i 5 år på. Mine 3 råd til jer, der står og skal starte e-sport op i jeres forening, det er, at de skal sørge for at få arbejde omkring fællesskabet. Lad være med nødvendigvis at tænke på det her med at have tophold, og nu skal vi ud og levere en masse topresultater. Fokusere på at få bygget en sund spilkultur. Få skabt et fællesskab omkring foreningen, og så arbejde ud fra det. Hele det værdigrundlag, som I skal arbejde på, og have det tætte samarbejde, der er mellem alle jeres medlemmer, det er et af de vigtigste punkter, der er. Det giver spillet en vigtig rolle for os igennem hele forløbet. Vi har vi havde været et år gammel, der kom vi i tæt dialog med DGI, og vi var faktisk den første e-sportsforening, der blev optaget i DGI. Og vi har haft meget tæt udvikling, sparring omkring udvikling, og hvordan kunne vi transformere os fra den her type forening til den her type, hvordan får vi alle med, hvordan får vi lavet undervisningsmateriale og sammensat det. Det har vi gjort i et meget tæt samarbejde med DGI. Det er jo så nu blevet den landsdækkende uddannelse, der er gældende, og som har været udviklet også i samarbejde med Dansk Firmaidrætsforbund, Esport Danmark og Ungdomsringen. Vi har lånt penge af DGI til huset, har vi fået et rentefrit lån over 10 år. Og vi bruger DGI, hvor vi kan, i forhold til sparring og udvikling. I DGI der kan vi hjælpe foreningerne med at få klarlagt, hvad det de gerne vil med e-sport. Vi kan møde dem, og vi kan invitere deres lokalsamfund til en informationsaften, så man finder ud af, kan vi lave noget med e-sport i vores forening, og hvem kan eventuelt hjælpe os med det. Vi kan også hjælpe med den her traditionelle foreningsudvikling, altså styrke bestyrelsesmøderne. Vi kan tiltrække nogle kapaciteter, det kan være kasserposter eller andre. Vi kan også hjælpe med at uddanne trænerne, og vi kan hjælpe med at give kurser i f.eks. foreningsledelse eller andre punkter. Vi kan også konkret hjælpe med fondeansøgninger, møde med kommunerne, lokale udvalg og andre, som kan være med til at skabe økonomi i de her e-sportafdelinger.